Jeg gik lige og sagde til mig selv, at det her fuldstændig sindssygt opskyld, det ser næsten for godt ud til at være sandt. Så tulede jeg lige lidt rundt her langs kanten, og så fik jeg øje på noget hernede. Der ligger et eller andet hernede under det her. Prøv lige se. Hvad er nu det? Ej, det er simpelthen løgn det her. Hold nu kæft, den er godt nok flot. Ej, et stykke. Jamen, det var dagens første. Kan vide om der kommer mere. Det håber jeg da lidt på. Jeg tænker, at det her det skal graves lidt igennem senere. For der kan der være mere rav i det her. Det er 100. Og jeg er kommet til et meget godt sted her. Med masser af skaller og muslinger. Og masser af pinde. Og der ligger smårav her. Der ligger der en lille en. Der ligger der en lille en. Der ligger der en mikro en. Her ligger der også en. Ui, der var langt ned. Og så er der mere. Ja, så ligger der en hernede under, tror jeg. Der var en lille. Det kan vi ikke samle op. Og masser af skaller lige her også. Det er der rav. Mere. Og så ligger der rav her. En lille smule dernede. Her ligger der rav. Og hvor blev den af? Lige tilbage for at se den der under den pind der. Den ligger også rav. Der ligger lidt lige her. Hernede ligger der rav. Der ligger sgu alligevel lidt her. Ikke de største stykker, men det er meget hyggeligt at gå og samle op. Når man lige finder sådan en lille stimme. Så, der ligger der sgu 2. Der var en der. Og en lidt bedre en der. Så der er lidt rav her. Jamen, hallo.